Mit værk er inspireret af Gunnar Aagaard Andersen, som boede og arbejdede på Munkeruphus. Jeg er optaget af hans undersøgelser af kursive former og hældningskoefficienter, og af hvordan næsten matematiske greb kan skabe rummelighed og dynamik i mødet mellem det geometriske og det organiske. Disse principper viderefører jeg i et cirkulært materialeunivers. Værket består af håndlavet papir af 100% hamp, foldet til femkantede prismer. Hældningerne og de kursive former ændrer sig systematisk fra prisme til prisme. Hamp er centralt i mit arbejde, fordi det bliver ved med at overraske. Planten har et stort udbyttepotentiale, kan dyrkes med lav forbrug af vand og pesticider, giver næring til jorden og kan vokse i samme jord i mange år. Det har altid været meget fascinerende at finde frem til, hvad de enkelte træsorter kan bruges til. Traditionelt bruges visse træsorter til bestemte opgaver inden for mit fag, men sådan behøver det ikke altid at være. Ved vores bud til udstillingen på Munkeruphus er der særlig en træsort, der skiller sig ud. Når man arbejder med den, så er vedet meget sådan homogent og dejligt, plus den dufter fuldstændig fantastisk i hele værkstedet og faktisk på hele gården. Og det er enebærtræ, som vi sikkert alle sammen kender op fra vores ødegårdsture i Sverige. De vokser meget ude i skoven. Det gør de så også herhjemme i Danmark. Så der har jeg drejet nogle af momenterne til regionen i enebær blandt andet. Det har altid inspireret mig meget at bruge hele paletten af farver og træsorter og dufter for den sags skyld også til mine opgaver. For eksempel ved trædrejning og snedkeri har jeg fået et meget nært kendskab faktisk til træsorternes gode og dårlige egenskaber, når man ligesom står og har dem i hånden og skal arbejde med dem. Ja, den er skøn. Den er jo en, der bliver lavet til. Jeg har gennem mange år levet af at arbejde med møbelsnedkeri, møbelrestaurering, konservering og trædrejning for kunder. Men har også gennem årene lavet mange af mine egne mekaniske træfrembringelser, hvor jeg bestræber mig på at flette mit fag sammen med træopfindelser, hvor jeg sætter barren meget, meget højt for at udfordre mig selv med materialerne og alle de forskellige snedkerteknikker, der kan puttes ind i opgaven. De mange udtryk og æstetik, som møbelsnedkerfaget jo i virkeligheden indeholder. Her i sommerhuset og i sommerhushaven er jeg midt i det værk, jeg skaber til Munkeruphus. Jeg har den her kaprifolie, som er vokset op omkring et udgået træ, og den har ligesom sit helt eget liv. Det er fuldstændig vildt og uregerligt. Jeg kan godt lide det vilde og det utæmmede, og jeg er nysgerrig på, hvordan naturen virker i os. Planterne skaber den ilt, jeg lever af og indunder. Og via fotosyntesen danner de sukkerstoffer, som jeg også lever af. Så jeg skylder planterne alt. Når jeg er i min have, bliver det så tydeligt, at det, der foregår her, er større end mig.
Jeg lader mig sænke ned i underbevidsthedens mørke. Her er en dyb ro og væren. Jeg er i den mørke, duftende muld og fylder lungerne med mikrolivets fugtige luft. Mine ben har en uro, som om de gerne vil vokse ned i jorden, så jeg strækker dem dybt ned og sender rødder ud og forbinder mig med mycelium-netværket i jorden. Og så er det bare om at vente i en åben tilstand. Her i mit underste er en salig ro, en stille styrke. Her samler jeg kraft til at fortsætte kampen for at genoprette klodens økosystem. Jeg arbejder primært med naturmaterialer, som jeg selv høster og indsamler i det område, hvor jeg færdes og er. Og jeg finder ofte meget inspiration i, hvordan de her naturmaterialer vokser eller eksisterer i sammenhæng med andre organismer og planter. Og det er fascinerende for mig at undersøge samspillet mellem de her forskellige strukturer i de naturlige kompositioner, der er, og bruge dem som inspiration for at skabe noget nyt. Når jeg går i gang, så har jeg ofte en meget sådan teknisk tilgang til det, og analyserer lidt mig frem, hvordan man bygger et materiale op. Oftest så skal jeg nedbryde noget og bygge det op igen. For at komme frem til en løsning, så har jeg mange undersøgelser, jeg laver, som bygger på eksperimenter, som er lidt mere intuitive, og som åbner op for en form for formsprog, der giver et færdigt udsagn i form af et møbel eller et objekt. Jeg er vant til at arbejde med nye materialer og metoder og kaste mig ud i ting, som jeg aldrig har prøvet før. Så at vi til den her udstilling kun må arbejde med organiske materialer, det passer super godt til den måde, jeg i forvejen arbejder på. Jeg har lært virkelig meget af min rådgiver, Malene Bang, som har hjulpet mig med at støbe med mycelier. Og det har især været udfordrende, at alt skal være klinisk rent for at undgå bakterier. Og når mit koncept så har været at bruge skovbundsmateriale, som jo er fyldt med bakterier og andre svampesporer, så udfordrer jeg virkelig den her metode, som i forvejen er ret svær. Vi har været nødt til at bruge 3 trykkogere, som har kørt i 3 dage på et 5-timers program, så alt materialet kunne blive steriliseret. Så har vi blandet alle materialerne sammen. Det er træmel, hamp, ler og materialer indsamlet fra skovbunden. Det har vi blandet sammen med mycelier og presset ned i støbeformen. Efter det er kommet ned i formen, så har det haft ro til at gro i 1,5 måned, indtil det installeres ude i skoven omkring Munkeruphus. Her skal det så fortsætte med at gro, og forhåbentlig vil mycelierne leve videre, og der vil måske også gro svampe på det. Jeg er interesseret i den parallel, der er mellem fordøjelse og formuldning, og toilettet som en slags portal, der får afføring til at forsvinde. I værket indgår det støbte toilet i skovbundens eget kredsløb. Så på den måde forstås toilettet som en overgang mellem det, som kroppen skiller sig af med, og det, som jorden tager imod. Og med formuldningen går materialet dermed fra form til opløsning, fra blade til jord og fra figuration til noget abstrakt.
Da jeg gik i gang med min research til den her udstilling, tog jeg på Nationalmuseet for at se, hvad der var af arkæologiske fund, som havde med ben og horn at gøre. Mange af de her fund er jo værktøjer. Jeg valgte det greb at netop også lave værktøjer, men ikke præcise værktøjer. Værktøjer, som var parafraser af værktøj. Noget, der var en association, en fremtidsgåde, for at finde ind til værktøjets væsen. Udstillingen er egentlig bare en måde at få folk ud i de tankebaner. Hvad er et værktøj? Hvordan tager man fat i det? Hvad kan det bruges til? Hvordan hjælper det mig frem i verden? Hvad godt kan det gøre? Da jeg gik i gang med processen, måtte jeg lige overvinde, at jeg faktisk er vegetar og ikke bryder mig om at arbejde særlig meget i rå knogler. Det har været en kæmpe overvindelse for mig at stå i sne og kulde med kæmpe kogekar og blus under og koge de her ben i timevis for at få fedt og brusk og knogler til at slippe og finde steder, de kunne tørre, fordi der er virkelig meget og utrolig stærk lugt forbundet med at gøre det. En utrolig rå natur kommer frem, når man står med de her knogler. Men også et blik ind i en fortid, som vores forfædre har haft. Julie og jeg mødtes for første gang for 5,5 år siden, igennem The Department of Seaweed, hvor Julias rester blev til mit første tangmateriale, og ideen om at aktivere kelpens iboende polymerer for at forme materiale blev født. I dette projekt flettes vores praksiser sammen igen. Vi mødes i et knudepunkt, hvor vi ikke blot lærer hinanden, men frem for alt af de materialer og strukturer, vi undersøger. Tangens egenskaber foldes ud i samspil med andre lokale materialer og håndværkstraditioner. Det bliver en nordisk smeltedile, hvor tang indgår i dialog med pil og kommunens aflagte juletræer. Med afsæt i den gamle tradition med at bruge juletræets top til piskeris, undersøger vi træets rytme, logik og sprog, og skaber ondulerende strukturer, som danner ramme for tangen. Projektet bliver et billede på de rammer, Munkerup Hus danner. Et sted, hvor land overgår til hav, træ bliver til alge, et mødested af vores 2 store økosystemer. Industrially manufactured objects have been synthesized, amalgamated, blended, and fused. When we trace their lineage, we think of cargo ships, factories, sweatshops, nodules, waste streams, mines, and extraction before thinking of the ancient forest that they once were. Biomaterials are different. They narrate their pasts, and working with them is a dance of different bodies entangled in becoming. We peel the spruce and sense the forest. We soak the seaweed and stand by the shore. Natural materials enable us to think into their ecological past and reflect on ourselves as one of many beings who co-inhabit the earth. What can the algae, the spruce, and the willow teach us about coexistence, about growing strong, but not at the expense of others, but to their benefit?
Projektet startet med historien om fiskeskinn som substitutt for lær under 2. verdenskrig. Det er et sånn fascinerende eksempel på hvordan folk utnytter ressurser bedre i pressede situasjoner. Det er jo fortsatt krig og press, men det kan være vanskelig å merke det på livskomforten her. Så jeg har valgt å zoome litt mer inn på laksen i seg selv, og hva den gjør ved oss og våre omgivelser. Da endte jeg på motivet av guden Loke, som er en sånn slags dobbel karakter. Han velger å gjemme seg fra de andre gudene som en laks. Laksen er oppdrettet i Danmark og solgt på en sushi-restaurant i Stockholm. Og så har Carl fra Carlssons garveri høstet den og garvet den. Carl Carlsson, han bruker gamle miljøvennlige metoder, så det er pilebarkgarvning, og det gir laksen den her brunlige fargen. Lokes dobbelthet går ut på at han ofte er starten på løsningene av gudenes problem, men han er ofte også problemet selv. Hans dobbelthet er som godt bilde på oppdrettslaksen i dag. Og oppdrettslaksen er en vare som har gått fra luksus og kvalitet, og som er på vei til turbokylling og burhøns. Og det går utover både kvalitet, smak og miljøet rundt oss. Som designere kommer vi ofte til at lave produkter, der sammensættes af mange forskellige materialer. Og det kan være et problem, når de engang skal smides ud, hvis vi ikke har tænkt os om og gjort det let at adskille materialerne. Til den her udstilling er alle materialer komposterbare, og det gør jo, at jeg kan blande lige så tosset jeg vil. Det kan være, at de komposterer i lidt forskellige tempi, men det gør ikke så meget, for de skal nok nå tilbage til, hvor de kom fra. Jeg har valgt at arbejde med svensk dyrket håndspundet hør, svensk overskudsuld, forskellige slags siv som dunhammer, søkogleaks og lysesiv, og med fyrretræ fra min egen skov i Sverige. Jeg håber, at mit projekt kan vise en bredde af noget af det, man kan bruge de materialer til, som vi har i vores eget landskab, lige uden for døren. Jeg hedder Mette Bak-Andersen, og jeg er direktør og kunstnerisk leder her på Munkruphus. Jeg har en fortid som designer og forsker, og har arbejdet rigtig meget med biomaterialer i kunst og design. Og derfor så er udstillingen af natur er det kommet også et projekt, der ligger mig meget nært, og som jeg har arbejdet med meget længe. Det pudsige er jo, at man kan arbejde med et emne virkelig dybdegående, og så stadigvæk blive overrasket undervejs. Og jeg havde ikke selv forudset, hvor radikalt et greb det faktisk er, at skabe en hel udstilling, hvor man sætter som dogme, at alting skal være fra den nordiske natur, og så skal alt i øvrigt kunne blive til den fineste muld igen efterfølgende. Og det er jo, burde jo være nemt, fordi at det er sådan dyrene bygger, og det er sådan, som vores forfædre har bygget, så vi burde jo også vide det. Men det er en viden, der er gået tabt, og vi har utrolig svært ved at skabe noget som helst, uden at bruge syntetiske materialer. Jeg oplever, at flere og flere fra de kunstneriske fag kaster sig ud i at arbejde meget mere undersøgende og eksperimenterende med biomaterialer. Og jeg håber, at udstillingen af Natur det kommet kan være med til at give deres arbejde en retning i forhold til at etablere en forbindelse mellem den natur, der omgiver os, og det, vi skaber.
Jeg håber, at der er nogen af jer, der vil gå herfra med en lyst til at få hænderne ned i materialerne og give jer kast med et håndværk eller håndarbejde. Og jeg håber også, at der er nogen, der vil begynde at kigge lidt mere på de her materialer og dyr, der omgiver os, og overveje, hvordan kan vi bruge dem, men også hvordan kan vi passe på dem. Og så endelig så håber jeg, at for nogen, at udstillingen har været en anledning til måske at rykke lidt ved den her forbindelse, der er mellem os og naturen, og måske endda, at udstillingen har gjort, at den er blevet lidt mere tydelig.